Hej, jeg hedder Birgitte Jensen. Jeg rådgiver vores kunder i forhold til eftervidereuddannelse, både når det kommer til at vælge kompetenceudvikling, der er målrettet organisationens behov, men også når det kommer til at få det optimale ud af den kompetenceudvikling, man har igangsat. Virksomheder de efteruddanner jo i stor stil, men desværre får organisationerne ofte ikke nok ud af den kompetenceudvikling, der er igangsat. Vi er jo rigtig optaget af, at vores kunder får det optimale ud af deres eftervidereuddannelse og ud af den uddannelse, vi leverer. Men forskning viser, at det desværre ikke er nok bare at sende sine medarbejdere afsted på uddannelse, og så kommer de tilbage og skaber resultater. Og derfor skal organisationen være indstillet på at investere og engagere sig i kompetenceudviklingen for at få det optimale ud af det. Vores bedste tricks til at få mere ud af sin eftervidereuddannelse, jamen det er nummer et, sørg for at have et klart defineret formål. Og det formål skal gerne knyttes op på virksomhedens og organisationens kerneopgave og strategi. Og sørg for at være konkret. Jamen hvad er det konkret for resultater, man gerne vil se i praksis? Nummer to, så er det rigtig vigtigt, at lederen involverer sig både før, under og efter sådan et uddannelsesforløb. Lederen skal interessere sig for, hvad det er, der bliver lært, både for at medarbejderen får en fornemmelse af, jamen det her det er vigtigt, men også for, at lederen får bedre mulighed for at understøtte medarbejderen efterfølgende og undervejs i at få det lærte bragt ud i praksis. Jamen for det tredje, så er det vigtigt, at man som organisation har en forpligtelse på, hvordan er det, man skal bringe det lærte i spil i praksis. Og der skal man også tage stilling til, hvad er det reelt, det skal forbedre. Og sørge for at følge op, og sørge for, at der er banet vej for, at der ligesom er en praksisudøvebane, man kan arbejde på. Derudover så er det vigtigt at forholde sig til, eller overveje, om det her det i virkeligheden skal være et organisatorisk projekt. Hvis man står alene med sin nye viden og sine mange nye idéer, så kan det være svært at få det ud og leve i praksis. Men hvis man som organisation har haft mange medarbejdere og ledere afsted, jamen så er det for det første nemmere at fastholde det der, hjælpe hinanden med at fastholde det der engagement, men det er selvfølgelig også nemmere at få det ud og leve i praksis i flok. Sidst men ikke mindst, så er det en kæmpe fordel at have et sæt samarbejde med sin udbyder af uddannelse. Vi er som udbyder selvfølgelig rigtig dygtige til at facilitere nogle gode processer og til at udfordre jer på jeres praksis. Men det er klart, at jo tættere vi er koblet på jeres organisation, jo nemmere kan vi også skabe et forløb, som går tæt på jeres praksis og på jeres behov. Der er selvfølgelig rigtig mange andre ting, man som organisation kan gøre. Men hvis I gerne vil høre noget mere om jeres muligheder for kompetenceudvikling og jeres muligheder for at få endnu mere ud af eftervidereuddannelse, så er I mere end velkommen til at kontakte mig.